marsvin, og i dag er vi ude på Snorbukksøen med 8. X for at fiske. Hey, stop! Private Brüche. Zurich auf eine Gewaltrattung. Ja. Det er den verdensberømte bro, som Lines overnabo har lavet. Og hvis I lige vil se... Nå, får du så fanget nogle fisk? Ikke lige nu? Det kommer så ikke. Ja, skide godt. Fordi der kan lige så godt gå. Hvad? Ej. Af for helvede! Fire. Shit, undskyld. Jeg tror, du svinger den for langt tilbage. Hvad? Jeg skal ikke fiske igen. Er det også rigtig sjovt? Nej. Af for helvede! Det er den så ikke. Ja! Så lykkes det. Skal vi igen? Langspidsen med ligesom en. Her. Jeg fanger en fisk! Jeg fanger en gede! Og det var ikke engang med nogen anden fisk. Nej, det var bare med et blink. Ja. Kraftet med farligt frøjer! Slip. Wow! Det brænder! Jeg vil ikke være her mere. Så mange billeder. Dans. Jeg vil ikke være her mere. Slap af. Nu var den sød. Ej, det er ned igen. Selv for den. Det lige er sket nu, det er, at fladet er forsvundet. Vi har en skalle på. Det kan kun være en gede eller en stor arm. Det er skallen. Ja. Og vi prøver lige at kigge. Geden har fat her. Så vi prøver igen. Det er et rigtig vildt dyr. Jeg kommer ind. Vent! Det. Hvad?